Hvad men? Eva! Ej, fuck! Jeg troede... Åh, oh, tre lang, tre lang. Jeg troede... Fuck, jeg troede, det var fucking... Han skød mig sådan! Shit. Oh, sådan. Det kan være, lige skal... Nej! Fuck! Ja, gør det lige, seriøst. Det er så fedt, mand. Åh! Oh! Var det klart? Åh! Det er en skille bære, man. Åh, goes on. Heywa! Heywa! Åh! Åh, du er nødt til at skyde. Åh, udover det. Åh, udover det. Okay, vi kører bare. Åh, over til venstre. Åh, fuck! Prøv lige at skrille den. Ja. Åh, oh, shit! Var det rigtigt? Ja! Ja, det ved det faktisk ikke. Jeg har ikke rigtig fundet med i. Ej! Vi er væk som i togene, ligesom i Batman. Har I ikke set det? Jeg løber ud. Det kommer der! EJ! Hælder der! Fuck! De der åbne, så kom! Der kom for helvede! Jeg har skudt ham jo! Der er dig ind til dig! EJWA! Hold nu kæft med det der pis, man. Du er ikke fucking perker, vel? Ja, yeah, så meget B, men du har ikke noget headset. Hold nu kæft, mand. Jeg sagde lige, de kom B. Jamen, jeg kan jo ikke høre en skid på jer, vel? Oh, blue man! Og prøv at skyde gennem væk. Der kommer en, der kommer en, der kommer en. Jeg blev nakket der, mand. Jeg døde der. Ej, hvor er du skidt, Chris. NEJ! Jeg stod lige bag dem, og jeg kunne ikke få dem.